i dag har Laura med. Hej. Vi sidder i en skov. Altså, så I må undskylde lidt lyset. Og vi håber ikke, det blæser for meget. Men i dag skal vi lave whisper... Nej, inden jeg siger, hvis den er skæv, så undskyld. Ja. Men i dag skal vi lave whispers challenge. Men deroppe, der skriver vi altså bare lige... Musik challenge. Ja, musik challenge, som I kan se. Ja, okay. Det går ud... Musik challenge med Laura. Ja, det vi går ud på, det er, at vi har min mobil. Ja, og så tager vi høretelefoner i. Okay? Og så skruer vi... Har vi nogle spørgsmål? Her. Ja. Nej, det har vi faktisk ikke. Vi har nogle spørgsmål, der ligger. Og så skruer vi helt op for lyden. Og Laura starter. Ja. Og hvad hører vi? Omi? Omi 10 liter. Jeg kan ikke få med ind i. Ej, der er altså et eller andet, der... Det lyder bare som om, det kommer lidt tættere og tættere på. Og vi har 3 spørgsmål hver. Ej, 3? Ja, det står her, Laura. Okay. Jeg tog en selv med. Ja, okay. Ja. Okay, Laura, ikke så med. Ikke så med. Hvad hedder jeg? 7. Hvad laver vi? Hvad? Hvad laver vi? Hvad? Hvad laver vi? Okay, hvad laver vi? Musik? Ja. Hvad hedder jeg? Hvad hedder... Nej, det har jeg sagt. Igen? Hvad hedder du? Igen? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Laura? Ja. Hvad siger det? Du havde 2 forkerte. Og en rigtig. Okay. Think that I'm so much of my cheerleader. She's a little girl. Nu gik den skole. Ups. Okay, Laura. Er du klar med dine spørgsmål her? Ja. De ligger der. Ikke nogen, jeg kan godt høre dig. Det skal lige skrues helt op. Okay. Hvad er din yndlingsfarve? Lilla! Ja. En rigtig. Du skal bare snakke normalt, ikke? Ja. Hvem er vi hjemme ved? Hvad? Hvem er vi hjemme ved? 7! Hvad er dit yndlingstal? Hvad er dit yndlingstal? Hvad? 7! Ja. Okay. Tak fordi I så med. Og hun fik 2 rigtige. Shit, kommer der ikke et eller andet? Laura, kan du også godt høre det? Ja. Måske ikke. Ej, Laura, det er ligesom, det går til dig. Laura! Ej, der kommer en traktor. Ej, der kommer en traktor. Okay, det er ikke bare lige noget, vi gør det her. Det her, det er seriøst. Fuck, der kommer en traktor. Fuck, Laura. Tag din mobil, Laura. Okay. Okay, tak for det som den her video. Vi ses bare i. Husk at give et like og skriv, hvad mig og Laura kan lave næste gang. Og hvis I vil have mig med igen, så skriv. Ja, hej.